Den 28. november går vi til valgurnerne, og nu går valgkampen for alvor i gang. Velkommen til det første store vælgermøde direkte her fra Ilulissat, fra en feststemt hal med et velopbagt publikum. Er det ikke rigtigt? Godt. Vi har et spændende program foran os. Vi har været i byen og samlet nogle spørgsmål her i Ilulissat. Derefter har vi spørgsmål fra Facebook og fra sms. Og til sidst så er det publikum her i salen, der bestemmer, hvad der skal svares på. Velkommen til jer. Og svarene de kommer fra jer politikere. Kandidater fra 5 af de 6 opstillede partier. Parti Inuit ønskede ikke at være med her i den danske del. Velkommen til jer. Jeres opgave bliver at svare så kort og præcist og konkret på de spørgsmål, der kommer. Gør I ikke det, så kommer jeg efter jer. Det lover jeg. Velkommen til jer også. Er I klar? Ja. Traditionen tro, så starter vi med vælgermøderne med at give ordet til partierne. Og I har 1 minut hver, og det kan I følge med heroppe på skærmen, når det går. Og det er vigtigt at holde jer til 1 minut, ellers så bryder jeg ind. Og vi har trykket lodder om rækkefølgen, og det er blevet IA, der lægger ud. Så nu vil de næste 60 sekunder, de er jeres. Værsgo. Kære Ilulissat, kære seere ude på kysten. Vi er rigtig glade for at kunne åbne den her debataften, den her valgkamp i det hele taget. Vi håber på en rigtig god tone og gode debatter. I en tid med økonomisk tilbagegang, der er det utrolig vigtigt med god regeringsledelse. Det er utrolig vigtigt med stabilitet, og det er noget, vi har savnet. Vi er klar til at påtage os nogle store opgaver. Der ligger store opgaver foran os. Det er tid til at arbejde med at bekæmpe arbejdsløsheden. Og det er tid til at genoprette den tillid, der er gået brist mellem befolkningen og politikerne. Og Inuit Ataqatigiit er klar til at samle folket, prøve at samle ro i det politiske liv. Og vi er klar til at tage et regeringsansvar, hvis vi kan få jeres støtte. Det bliver det. Så er det Parti Naleraq. Værsgo til jer. Kære medborgere, velkommen til Parti Inuit fremsættelse af valgprogram. Undskyld, Parti Naleraq selvfølgelig. Fremsættelse af valgprogrammet. Parti Naleraq går til valg på at styrke og fremme erhvervslivet. Fiskeri- og fangererhvervet styrkes. Fiskeriproduktionen styrkes og udvikles løbende. Bygge- og anlægsarbejdet spredes på kysten. Turismeerhvervet udvikles i bedre samarbejde med nordiske lande. Levevilkårene for ældre, handicappede og førtidspensionister og andre i samfundet af en eller anden årsag er stillet ringere skal forbedres. Familier, der er ramt af alvorlig sygdom, skal betjenes bedre, og i de tilfælde, hvor patient behandles uden for hjembyen. Tak skal du have. Det var jeres 60 sekunder. Så går vi straks videre til Siumut. Værsgo, de næste 60 sekunder er jeres. Tak. Kære lytter, kære seere, kære vælgere. Siumut går til valg på at videreføre det arbejde, vi igangsatte her for 1,5 år siden. Ledighedsbekæmpelsen er den alt overskyggende opgave, som Siumut vil arbejde på og nedbringe. Vi skal sprede de anlægsmidler til gavn for samtlige bosteder og borgere i hele landet. Kort sagt skal vi sprede de offentlige bevillinger til gavn for borgerne i hele landet. Vi skal udvikle fiskeriet, så forædlingsgraden øges, og at indtjeningen inden for fiskeriet øges. Vi skal løfte uddannelsesniveauet på alle led. Vi skal indføre det indspridssystem inden for el, vand og varme, og at vi skal gennemføre de strukturreformer, der er så nødvendige i samfundet. Tak for det.
Det var de 60 sekunder. De næste 60, de går til Demokraterne. Værsgo til jer. Tak. Jeg er stolt over at stå i spidsen for et parti, som mener, at vejen til arbejdspladser skal ske via forbedrede forhold for det lokale arbejdsliv. Det skal kunne betale sig at arbejde. I mange år har vi talt om, hvor meget det ikke har kunne betale sig at arbejde. Derfor en stemme på Demokraterne vil være en stemme for, at det skal kunne betale sig at arbejde. Vi skal tænke tilbage til vores forfædre, som var i bund og grund liberale, som tog vare på sig selv. Og jeg synes, at det er på tide, at vi står op som et folk og tænker fremadrettet, ligesom vores forfædre gjorde. Grønlands vigtigste ressourcer, det er mennesket. I har set, hvad der skete, da konkurrencen kom her i byen. Væksten var stor. I kan mærke det. Butikkerne voksede, og det er den vej, vi skal. Selvstændighed er vigtigt. Det bliver det. Tak for det. Og sidst, men ikke mindst, så er det Atassut. Værsgo til jer. Tak for det. Velkommen til. Atassut er et politisk parti med en grønlandsk liberalistisk grundholdning med dybe rødder i de gamle grønlandske kultur. Som navnet Atassut angiver, bygger partiet på fællesskab og samhørighed mellem alle grupper i det grønlandske samfund. Atassut arbejder for et grønlandsk samfund, hvor det enkelte menneskes muligheder og rettigheder fremmes mest muligt under hensynstagen og respekt for andres rettigheder. En sådan gensidig respekt fremmes bedst i et samarbejde mellem alle grupper i det grønlandske samfund. Atassut vil skabe et tolerant og åbent samfund. Alle i befolkningen, uanset herkomst, skal motiveres til at deltage aktivt i samfundets udvikling. Derfor skal det være en naturlighed at leve med ligeværdighed, rettigheder og pligter, for at samfundet kan fungere optimalt. Tak for det. Så er vi i gang, og i går var vi en tur i byen her i Ilulissat for at høre, hvad folk på gaden havde og spørge politikerne om. En af dem, vi mødte, var Sten Bankgaard, og her kommer hans spørgsmål. Det er jo lige til højrebenet, mener jeg, og det er jo lufthavnsforlængelsen her i Ilulissat. Jeg mener, det er ganske oplagt ud fra min mangeårige erhvervserfaring, at en nærmere tilgang, bedre tilgang, tilgængelighed til området og billigere priser, det vil skaffe endnu mange turister. En forlængelse af landingsbanen her i Ilulissat, mener han, er oplagt. Det er jo et turistcentrum. Der er masser af folk ude i verden, der gerne vil til Ilulissat og se smukke Grønland. Landingsbanen er jo en af de steder, hvor man kunne sige, der kunne komme nogle større fly, man kunne måske få nogle lavere priser. Nu er det valgkamp, det er jo ikke meningen, vi skal stå og love landingsbaner til samtlige byer i Grønland, men Siumut. Kunne en forlængelse af landingsbanen her i Ilulissat være en mulighed? Det er en mulighed, og det er også et projekt, som Naalakkersuisut har arbejdet med kommunen for at gennemføre. Og der er en dybdegående analyse på, ikke alene forlængelse af landingsbanen i Ilulissat, som vil være til gavn for turismeerhvervet, men til gavn for hele den nordgrønlandske region. Derudover så arbejder vi på, at turismeerhvervet skal udvikles til at blive et af de bærende søjler inden for erhvervet, hvor vi har foreslået konkrete initiativer, såsom at sænke lufthavnsafgifter, krydstogtturisme, afgiftnedsættelse og så videre med henblik på at øge turismen til landet. Men det er en dyr fornøjelse. Vi snakker mange 100 millioner kroner i en økonomi, der er mere end trængt. Giver det i virkeligheden mening? Har vi råd til det? Det er et projekt, der skal gennemføres med fremmed finansiering, hvor vi har tiltro til, at fremmede investorer vil skyde penge ind, ikke alene til Ilulissat, men som vil være et sammenhængende projekt, hvor der skal bygges havn i forlængelse af de
landingsbane, som der skal forlænges. Er partiet Naleraq, er I enige i, at er det en mulighed at bygge en forlængelse af landingsbanen heroppe? Det er et projekt, som kommunen i mange, mange år har debatteret sammen med Inatsisartut og landsstyret. Så det er et oplagt emne, som simpelthen har stået og ventet i alt for længe. Og partiet Naleraq mener, at sådan en forlængelse vil være til gavn for hele samfundet, netop for også til fordel for turismeerhvervet, hvor vi så kan få dækket udgifterne via den tilgang, der måtte komme. Er I enige i den betragtning? Vi er enige i, at det er meget interessant at kigge på eventuelt at udvide lufthavnen i Ilulissat, og vi sætter pris på, at kommunen har været meget på banen. Men vi ser også fortsat muligheder for at lave mere gennemarbejdet projekt, før man tager en endelig beslutning. Men det er i hvert fald altafgørende, at der kommer en ekstern finansiering, fordi set i lyset af, hvordan vores økonomi ser ud nu, så er det ikke sådan, at vi har en masse likvider, vi kan tage op af lommen. Det må være klart for alle. Og derudover så er det meget vigtigt, at man skal se det i et turismeudviklingsperspektiv, og der er det meget interessant at høre, at Siumut er med på den her idé, når de samtidig piller turistfremmemidler ud af forslag til finansloven. Men tiderne skifter jo åbenbart. Men vi har en relativt kort sæson her, og store dele af året, der er flyverne langt fra fyldt. Kunne vi ikke starte med at prøve at fylde flyverne i et længere perspektiv, og måske få flere turister ind om vinteren, frem for at bygge en længere landingsbane? Ja. Jeg siger heller ikke, at det er der, vi skal lægge vores kræfter lige nu. Vi siger, at det er interessant, og at det er en af de ting, man sagtens kan analysere nærmere på. I får lige lov til at svare. I har jo spillet ud med et spareforslag på 1,5 millioner kroner til Visit Greenland. Det hænger jo ikke så godt sammen med at ville turismen, det er meget bedre. Nej, men altså, man er nødt til at kigge på helhedsbetragtningen. Det er jo ikke rigtigt, at vi skærer ned på de bevillinger, der skal tilgå turismeerhvervet. Altså, sænkelse af krydstogt passagerafgiften vil have en stor gavnlig effekt på turismen, hvor vi har oplevet, at den politik, som Inuit Ataqatigiit og demokraterne har ført, har medført, at der hvert år er 4.000 til 5.000 færre turister hvert år. Det er jo en forfejlet turismepolitik i høj grad, som Siumut retter op på. Ikke alene ved at sænke krydstogtturismen, men også for at gøre det mere attraktivt for fly at komme til Grønland. Så vidt jeg har læst, så vidt jeg har læst, så er krydstogtturismen også faldet massivt under jeres regeringsledelse. Nej, men det er jo derfor, at vi arbejder på at sænke krydstogtpassagerafgiften, som i dag ligger på 525 kroner per passager, at de skal ned til et niveau på det, der ligger i Island. Vi skal også lige have demokraterne på banen. Hvad siger I til en forlængelse af landingsbanen her? Jeg vil sige, først og fremmest, Siumut, den er helt gal på den. Fordi vi ved udmærket godt, at vi har en udfordring. Infrastruktur er det vigtigste for at udvikle landet. Lige nu ved vi udmærket godt, at der er interesser udefra, udenlandske investorer. Det er dem, vi skal få fat i. De har interesse for at bygge lufthavn, fordi de ved, at der er indtægter i den. Den politiske arbejde har været så dårligt, at man ikke har været klar og været hurtig til at lave aftaler. Og det er det, vi skal ud af. Vi skal få fat i dem, være klar, og så skal private sektor være klar til at bygge mere, fordi hvis der kommer en lufthavn, så skal der være en modtagelse klar til dem, til turisterne. Hvordan forholder Atassut sig til det her spørgsmål? Ja, det er et meget klart spørgsmål, som vi bør arbejde ud fra den viden, vi har her i landet. Det første punkt er, at vi skal igangsætte anlægsopgaver, der sigter for, at alle skal komme i arbejde. Fordi at vi sætter mennesket i centrum, når vi har de for øje, så er det nødvendigt, at vi har de rette materialer til rådighed
et velfungerende erhvervsliv og velfungerende fiskeri er bare en vej for, at vi kan investere i sådanne projekter i længden. Når det er sagt, så skal vi sætte nogle forhandlinger med staten, hvor vi skal forøge vores bloktilskudsordning, således at vi laver en klart handel og aftale med vores rigsfællesskab, at vi vil gerne få udbetalt det her midler 10-15 års periode af 30 milliarder af karaten. Og de 15 milliarder kan vi afsætte til en vækstfond, fastfrosset i en 5 års periode. Og derudover så skal vi have de resterende midler til... Jeg synes, vi springer lidt over det, hvis vi holder fast i landingsbanen. For at kunne bygge landingsbanen på vores præmisser, at det er nødvendigt, at vi har de fornødne ekspertise og viden og midler til at kunne gøre det. Alt andet det er kun tanker uden hold i. Men er det en god idé? Er noget, I vil arbejde for? Det er en god idé, som vi skal sætte i arbejde i gang. De primært bruge de lokale, og primært bruge de viden, vi har, med bistand fra de eksperter udefra. Jeg tror, vi runder den af her med den landingsbane og flyver videre. Det var jo positivt tilkendegivet fra de fleste. Så må vi jo se, hvor det lander henne. Den næste, vi mødte i byen i går, er Ulla Mogensen, som er distriktschef i Nukasirfit. Her kommer hendes spørgsmål. Jeg kunne godt tænke mig at vide, om de planlægger at lægge fiskefabrikkerne i byerne, eller om de har tænkt sig at lægge dem i alle bygderne. Jeg må indrømme, da jeg hørte det efter her, kunne I høre spørgsmålet, om fiskefabrikkerne skal ligge her i byen, eller de i højere grad skal ud på kysten i bygderne. Jeg blev faktisk lidt i tvivl, da jeg hørte spørgsmålet igennem, om hun måske mener indhandlingsanlæggene, men lad os holde fast i fiskefabrikkerne, som jo i stor stil ligger i de større byer. Er der en pointe i, at man kunne skabe noget vækst, eller skabe noget økonomisk råderum til bygderne ved at placere nogle af fiskefabrikkerne i bygderne? Hvad siger I af? For det første tror jeg, det er vigtigt at huske på, at fiskefabrikker skal ligge der, hvor det giver mening rent vækstmæssigt og indhandlingsmæssigt. Så spørgsmålet er ikke så meget by og bygd måske, men mere hvor fisken er og hvor det er, aktiviteten er. Heldigvis har vi jo fået meget mere viden om bygderne i de sidste par år, og vi ved nu, at det er jo forkert at sige, at bygder er steder, der er under afvikling. Der er steder, hvor der er vækster, hvor der sker en masse, hvor det vil give rigtig god mening, og der er steder, hvor der sker mindre, og hvor det måske ikke vil give så god mening. Så billedet er mere nuanceret i det, end det, men jo, det vil da give god mening at lægge anlæggene der, hvor aktiviteten er. Naleraq, det er vand på jeres mølle, det her, er det ikke? Det er helt klart, at man kan ikke bygge en fiskefabrik, hvor der ingen fisk er. Det siger sig selv. Så der skal være en fiskefabrik, hvor der er fisk, og vi ved også fra gamle tid, hvor man dengang lukkede simpelthen alt for mange fiskefabrikker ude i bygderne, selvom der er fisk nok til at fiske. Og vi har et godt eksempel her i området, Qaqortoq. I starten af 2000-tallet, der åbnede vi simpelthen fabrikken derind, således fiskere selv og beboerne selv kan drive fabrikken, og at man simpelthen er uafhængig af de offentlige. Men er der for få muligheder, som det er lige nu, for bygderne i forhold til både indhandling og måske fiskefabrik? Altså, der er mange steder gode muligheder for at igangsætte tiltag, der gør, at folk, der har interesse og kapacitet til at kunne drive egen fabrik, ligesom man i sin tid har gjort nogle steder på kysten. Vi mener, at man bør åbne muligheden bedre for, at folk selv kan opstarte fiskefabrik, hvor der er muligheder for at drive. Hvad siger Adasut? Er der for lidt? Kigger vi for lidt på bygderne? Generelt set ja. Når vi tænker på de muligheder, der ligger til for i landet, hvad vores fiskeressourcer angår. Vi udnytter ikke fisken optimalt til dagsdato, fordi alt det, vi producerer, det bliver nærmest halvfabrikater eller uden bearbejdning til videre til andre lande. Ikke til gavn for den grønlandske økonomi, men til gavn for andre. Og det er det, vi skal i længden tænke på, at
Vi skal lave nogle handlingsplaner, der sigter for, at også bygder inddrages mere i det forløb, hvad produktionsanlæggene angår. Uden indblanding, så kommer vi aldrig videre i vores stade, og det er det, vi har brug for en nytænkning i det her forhold. Er det økonomisk rentabelt at få bygderne mere i spil? Er det ikke nemmere inde, hvor der er infrastruktur, det er nemmere at komme til og fra med de store skibe, når varerne skal videre til udlandet? Tænk på Canada, vores nabo, der også har fiskerination. Har det nogen kulturer i Danmark eller England, som de forholder sig til? De laver deres egne ressourcer, og de laver deres egne retningslinjer inden for handel og produktudvikling ud fra de præmisser, som de har kendskab til. Og vi har de fornødne aktører, som har i en menneskealder kørt fiskeri, og de er dem, vi skal tyre os til, fordi at det er nødt til ikke, at vi har arbejdsløshed her i landet, velvidende andre lande bruger vores midler til at forædle deres fiskeprodukt uden til gavn for det grønlandske samfund. Siumut, i kølvandet på Arctic Green Foods kollaps er der jo en del indhandlingsanlæg og fiskefabrikker, der ligger tomme hen. Fiskere og fangere skal fragte deres fangst langt nogle gange, før de kan komme til et sted, hvor de kan komme af med den. Har bygderne reelt de forhold, som de kan forvente? Først vil jeg gerne sige, at fiskeriet er Grønlands vigtigste erhverv og største indtægtskilde. Derfor er det meget vigtigt at udvikle vores fiskeri i samarbejde med fiskere og så organisationerne. Og vi kan ikke skjule på, at vi har været med til at etablere nye anlæg eller fabrikker her under vores regeringstid. Altså, der skal være nogle fabrikker, der skal etableres nogle fabrikker, hvor der er fisk. Det er vi også meget enige i. Og vi skal også have mere finansiering, mere bevilling, for eksempel til Naturinstituttet, så de kan undersøge flere områder, hvor der kan være fisk. Vi har forskellige omkring over 200 fiskarter, men vi bruger kun 5 af dem. Derfor mener vi også, at vi skal udnytte vores ressourcer mere, end vi gør det i dag. Men i forhold til, har vi været gode nok til at sprede de arbejdspladser, der nu engang er i fiskeriet, ud til bygderne også? Der ligger flere aspekter omkring fiskeriet, som vi er nødt til at tage hånd om. Det første handler om, at vi skal forædle og producere i større grad af den fisk, vi fisker i dag. Vi udnytter kun omkring 42% af den fisk, vi lander i dag, hvor vi smider både huder og indvolde og fiskeliver og så videre, som vi sagtens vi kunne producere i langt højere grad, ikke kun i bygderne, men generelt i vores fiskefabrikker. Lad os tage rejerskal for eksempel, hvor man sagtens kunne producere glucosamin som gigtmiddel og blodtrykssænkende medicin, som vi har masser af, men som vi blot smider ud. Men nu handler det her jo primært om bygderne. Er vi gode nok til at få dem i spil i forhold til at arbejdspladser inden for fiskeriet? Altså nu har Naalakkersuisut jo arbejdet målrettet på at aktivere bygderne og udvikle bygderne, hvor vi i første omgang har tilrettelagt en bygdeseminar for bygdebestyrelsesformændene, som så bliver fulgt op af en konference, et landsdækkende konference med henblik på at udvikle bygderne. Ikke kun med erhvervsrådet, men også generelt omkring arbejdsmarkedet, hvordan vi kan aktivere de ressourcer, der er i bygderne. Ikke kun hvad angår fiskeri, men overalt. Det arbejde var IA også i fuld gang med, da de havde regeringsmagten, så det vi jo kort kan konkludere, det er, at ingen af jer har rigtig været gode nok til at få bygderne i spil. Men altså, vi holdt et landsdækkende konference her i juni måned i Ilulissat, og vi har en udviklingsprogram, som er igangsat i samarbejde med bygdeforeningen og så med kommunerne, hvor selvstyret skal udvikle bygderne, ikke kun omkring fiskeri, men generelt i alle sammenhængen, og involvere bygderne med i den udvikling, som hele landet higer efter. Hvad siger demokraterne?
Er vi gode nok til at få bygderne i spil og skabe arbejdspladser og økonomisk fremtid for dem? Jamen, med hensyn til at lave den ene fabrik, det ene eller det andet sted, der er vi lodret uenige med Siumut i, at det er noget, vi politikere skal. Vi mener, at politikere ikke skal detaljstyre. Det er helt op til erhvervet og bestemme, hvor de lægger deres fabrikker, fordi det er dem, der ved det bedst. Og med hensyn til at udvikle, der er vi igen over ved en af vores helt store valgkampstemaer, det er forbedrede forhold for det private erhverv. Altså, så længe de får nogle forbedrede forhold i forhold til beskatning, i forhold til afskrivningsregler, så tror jeg, vi kan nå rigtig, rigtig langt. Så får de mulighed for at kan skabe vækst, kunne udbygge deres aktiver osv. Så det er vores vision. Kunne man så ikke forestille sig, at man gik ind og skabte et økonomisk incitament for at bringe bygderne i spil? Vi har jo en speciel bosætningsmønter i Grønland, som nogle gange så skal virksomhederne vel også sparkes lidt i den rigtige retning. Jamen, altså, demokraterne mener ikke, at det skal komme an på, om det er en bygd eller en by. Altså, der hvor der kan skabes vækst, det er der, hvor man skaber vækst. Og sådan er det bare. Og man kan tage Qaqortoq som et eksempel. Der er Qaqortoq Fish, som er meget, meget velfungerende. Det er en bygd. Altså, hvis det kan ske der, så kan det også ske andre steder. IA har markeret. Hurtig kommentar. Jeg kan sige, for det første, så er det jo sådan, at vores bosætning har jo altid udviklet sig efter, hvor ressourcen var. Det er jo der, man har bygget og boet og skabt vækst. Men jeg bliver også nødt til lige at sige en bemærkning til Siumut. Det er rigtigt, der har været et bygdeseminar. Det har været 4 måneder siden. Der er jo endnu ikke kommet et referat af det bygdeseminar. Vi har haft et fiskeriseminar, der mig bekendt kostede 1 million kroner, der var afsat på finansloven. Jeg har heller ikke set noget opfølgning på det. Fiskeriet er vores stærkeste erhverv. Og derfor kræver det altså også nogle ret klare rammer, og det kræver, at de bebudede arbejdsgrupper kommer i gang, og vi får sat os ned med branchen, med de forskellige aktører, der er, og får lavet nogle ordentlige rammer for fiskeriet. Det synes jeg, vi alle sammen fortjener, fordi det er der, vi lige nu tjener vores penge. Og for hvert sekund, vi taler her, så vokser vores underskud altså i landskassen. Og med de valgløfter, der kom på bordet i går fra Siumut, der steg det lige med 100 millioner. Det får en hurtig kommentar til. Der ligger jo en masse ting i forhold til vores bosætningsmønster, som man er nødt til at tage med i vores overvejelser. Lad os tage afskaffelse af ensprissystemet, og så kommunalreformen, som har medvirket, at det ikke kan betale sig for bygdeborgerne at bo i deres respektive bygder, netop på grund af, at el-, vand-, varmepriser og varepriser generelt og tjenesteydelser er vokset, så bygdeborgerne ikke har råd til at betale de priser. Og derfor går Siumut jo til valg på, at vi skal have genindført en solidarisk prissystem, der tilgodeser ikke alene bygderne, men generelt, der tager hånd om den geografi, som Grønland nu engang består af. Men og derfor også en anstrengt økonomi. Hvem skal betale for det her? Det er jo fint nok at stå og love solidaritet frem og tilbage, men skal folk ikke betale det nu engang koster at bo der, hvor de bor? Altså, der ligger en masse muligheder i forhold til reformering af prissystemet, som vi arbejder på, hvor der er en solidaritetsfond, der kan være med til at finansiere de eventuelle prisforskelle og genindførelse af ensprissystemet, som vi overvejer på, men som vi nødvendigvis må tage både kommuner og de kommende Inatsisartut med på, før vi kan indføre det. En hurtig kommentar. Ja, jeg synes bare, det er så dejligt, at vi kan komme til at snakke om omfordeling af vores midler, for det vil vi rigtig, rigtig gerne. Og jeg bliver bare nødt til at sige, at jeg savner at se noget vilje til sig at lave den omfordeling. For det eneste, man har gennemført det sidste 1,5 år, er jo at genindføre den her fulde rentefradrag, der betyder, at en lagerarbejder er med til at betale for en direktørs boliglån. Og det synes vi ikke er rimeligt. Og derfor bliver vi nødt til at have noget mere omfordeling. Det kommer vi til det senere. Naleraq har markeret. En af de ting, som Parti Naleraq kunne godt tænke sig og vil vide, at når vi indhandler eller giver indhandlingen til en fisk
10 kroner per kilo for eksempel, ikke også? Og så se, at det indhandlede fisk bliver i butikkerne i Europa koster 250 kroner per kilo. Hvor er 240 kroner per kilo så? Hvem har dem? Det er en af de ting, som går godt tænkes at få at vide, hvor er det henne? Og de er rigtig mange penge, der kommer der. Det er milliarder af penge. Er der slut har markeret, så bliver det i hvert fald, at jeg er uenige med demokraternes betragtning, at selskaberne skal selv bestemme, hvordan de skal forvalte deres produkter. Vi skal sætte rammer for selskaber, der matcher deres ønsker ved at sænke selskabsskatten ned, hvor investeringslysten skal være det banebrydende for alle parter, således at de land, som vi lever i, skal være et godt sted for os selskaber, hvor de med villighed har lyst til at investere i nogle ting, men de vil give resultat i, at der kommer flere i arbejde, og vi får skattekroner i selve landet, fordi at når vi gør det på den måde, så har vi et gevind, som i længden kan vi leve med. Meget fint. Ved du hvad? Vi skynder os videre til nogle spørgsmål, vi har fra Facebook. Og et af de første, som jeg faktisk har klippet ud her, de går på... skal jeg lige finde det frem? Det er Anders Løkke Laursen, der vender vi tilbage til turismen. Hvilke konkrete tiltag ønsker jeres parti at igangsætte for at gøre antallet af turister i Ilulissat og Grønland? Konkrete tiltag ønsker jeres parti at igangsætte for at øge antallet af turister i Ilulissat og Grønland, og inden for hvilken tidsramme? Demokraterne kunne lægge ud. Har I nogle konkrete tiltag, man kunne gøre for at skabe mere turisme? Jamen igen, så er vi tilbage til der, hvor vi vil skabe incitament til at kunne skabe noget vækst i eget virksomhed. Altså erhvervet ved bedst, hvordan de skaber flere arbejdspladser. Og vi, som det allerede er blevet sagt, vi skal skabe rammerne for, at erhvervet selv kan opbygge deres flåde, om så må sige. Men er der ikke nogle ting, man kunne gå ind og stimulere, hvis vi gerne vil tiltrække turister, så kan vi jo ikke bare række for hånden op og sige, hov, kom til Grønland. Vi bliver jo nødt til at gøre et eller andet for ligesom at få folks øjne op fra Grønland. Jamen, vi skal blive ved med at brande vores land, sådan som vi har gjort. Visit Greenland er et pragteksempel på, hvordan man brander et land. Altså, de vandt sådan hjemmesidernes Oscar. Altså, det er vejen frem. Og på den lange bane, så gælder det vel også om at skabe de uddannelser, der skal til for at tage de her arbejdspladser, der bliver skabt inden for turismeerhvervet. Altså, det kan ikke passe, at vi skal importere arbejdskraft udefra, når vi selv har en meget, meget høj arbejdsløshed. Så vejen frem, det er, at vi selv rejser os og tager de arbejdspladser, der er. Har I overvejet nogle konkrete tiltag, man som en Atassut-medlem kunne være med til at tage, eller altså, hvis vi fik magten, som kunne være med til at trække flere turister til Grønland? Der er virkelig mange muligheder, som vi kan trække i. En af de klare eksempler, vi kan nævne i det her tilfælde, er, at vi skal bruge vores levende ressourcer, det vil sige fiskerne og fangerne. De kender nær områderne bedst. De kender som deres egen bukselomme. Og det er der, vi skal hen, fordi vi har en søfartslov, der hindrer for, at vi udnytter vores jollefiskere optimalt inden for turistøjemed. Og når vi har sat de regler og lov tilpasset til vores lokale forhold, så skal jeg love for, at der er nogle turister nede på kajen, der har lyst til at sejle med en erfaren og en virkelig god guide på vands. Og det er jollefiskerne, der er ekspert i. Og når det er så skal de virkelig gøres i tæt samarbejde med turistaktører, der findes på byerne. Og det er dem, der har viden. Og et tæt samarbejde mellem de to parter kan virkelig matche, hvad turistfremstødet angår, for vi vil at vi får mange turister i den nære fremtid på grund af et lands stort lufthavnsprojekt. Har partiet Naleraq noget, som de mener kunne være et konkret tiltag, som kunne være med til at tiltrække flere turister? Det kræver et godt samarbejde, ikke mindst med de operatører, der er. Netop fordi vi ved, at
en af problemerne er at skaffe turistguider, hjemmehørende turistguider, som vi i rigtig mange år har haft problemer med. Der er godt nok foretaget en del undervisninger, og for ligesom at kunne tiltrække og få et bedre udnyttelse af hjemmehørende turistguider. Men problemet er, turismen er jo sæsonbetonet. Det er mest i sommerperioden. Det er guiderne kan desværre ikke få fuld beskæftigelse på den vej. Derfor skal vi have løst de problemer, der er, således de turistguider, der er hjemmehørende, de får mulighed for at kunne beskæftiges hele året rundt, og det må vi kunne snakke om sammen for at få løst de problemer i samarbejde med turistoperatørerne. Ikke fordi vi skal træde lidt ind, men du har jo spillet ud med at trække 1,5 millioner kroner fra Visit Greenland. Man kommer vel ikke en større turisme, det skaffer man vel ikke ved at spare på det, hvad kan man sige, det største af vores nationale brandingselskaber, som netop farer verden rundt for at prøve at hive folk hertil. Ja, jeg har lige foreslået her, jeg var nok den første, der kom ud med, at vi skal opstarte et turistserviceskole her i byen. Og det skal vi. Der er så meget, der sker omkring turisme her i byen. Og jeg hører, efter jeg har været i pressen, jeg hører, de jubler. Turistaktørerne her i byen, de jubler. Det er en god idé. Den skal bare starte. Vi mangler masser af arbejdere om sommeren. Der kommer jo 50 udefra teltkaldt i højsæsonen. Det kan ikke være meningen, når vi har så meget arbejdsløshed. Der er unge, der venter på at få uddannelsestilbud. Men i forhold til at styrke turismen, så hænger det vel ikke sammen med, at man sparer på Visit Greenland? Nej, altså, det skal man ikke. Altså, når jeg kommer til Landstinget, så bliver det ikke sparet på turisme, og det bliver, den der, Erhvervsdirektoratet, den skal hedde Turist- og Erhvervsdirektorat. Okay. IA, var det en god idé? Hvilken en af dem? At lave et turist- og erhvervsdirektorat. Ja, det må tiden vise. Men i hvert fald så er det rart at høre, at der nu også ligesom er turisme på dagsordenen fra Siumuts side, fordi det er jo også en af de ting, vi meget gerne vil i Inuit Ataqatigiit. Herunder så vil vi også gerne kigge på krydstogsafgiften, fordi den har helt sikkert nået over smertegrænsen. Så der er også en oplagt ting at gribe fat i der. Men i hvert fald i forhold til det her offentlige-privat samarbejde inden for turistfremme, der er det meget muligt, at man kan gøre det lidt klogere i forhold til at prøve at presse udviklingen hen mod udvidelse af sæsonen, så vi får skuldersæsonerne med i højere grad. Fordi det er, når vi kommer i gang med den proces, at det bliver lettere at engagere lokale i turisterhvervet. Hvad er det, vi skal blive bedre til, hvis vi vil tiltrække flere turister? Der er allerede mange gode ting i gang i forhold til det segment, som Greenland Tourism går efter, i forhold til at køre mere efter oplevelsesturister og de såkaldte frontier-turister. Så hvis du kigger 5 år tilbage, så er der sådan set, så er strategien ved at blive pejlet ind på de rigtige områder i forhold til at gøre det lettere for den lokale befolkning at engagere sig. Men vi kommer vel ikke, Partina Alarak, vi kommer vel ikke i gang med at skaffe flere turister uden en saltvandsindsprøjtning et eller andet sted af nogle midler til branchen? Altså det er klart, at alt koster penge, og det er blandt andet sådan nogle ting, vi ligesom skal kigge nærmere på, og vi skal også kigge på de samarbejder, der er med de øvrige lande, hvordan og hvorledes vi bedre kan få flere turister her til landet, således
vi rigtig kan tjene mange penge på turisterne. Der mangler også, nu har jeg jo snakket lidt med branchen, der fortæller, at der mangler også at bearbejde de data, vi faktisk har på, hvilke turister der kommer, hvorfor de kommer, hvad de laver, hvad de gerne vil have. Der er en masse data, men vi får ikke bearbejdet dem, så vi ligesom i hvert fald til tider famler lidt i blinden om, hvordan vi som land skal forholde os til det her og skaffe flere turister. Hvordan kan det være? Jamen, Grønland blev magnet fra hele verden på grund af vores klimaforandring, men også på grund af vores naturressourcer. Men Grønlands økonomikrise ligger også på grund af færre turister og fiskeri og råstofområdet. Altså, hvis vi skal udvikle vores turisme, så har vi brug for flere milliarder kroner, ikke bare millioner kroner. Altså, hvis vi skal udvikle vores turisme, ligesom i Island. Men vi har jo ikke råd til disse milliarder kroner. Derfor har vi også andre muligheder. For eksempel, at statsministeren har sagt, at vi kan bruge Vækstfonden i Danmark, og at det opfordrede også, at vi skal bruge nordiske og europæiske investeringsbanker. Men det er ikke nok. Men så synes jeg også, at vi skal udvikle vores uddannelse, altså inden for turismefag, at vi kan samle nogle uddannelser, for eksempel under et tag. Men vi skal også for eksempel øge antallet af overnattende turister i hele landet. Altså sprogundervisning er jo også meget vigtig i folkeskolen. Den skal styrkes. Derfor har jeg også foreslået, at man skal begynde at lære engelsk fra 1. klasse. Fordi vores gennemsnitlige karakter er så lave nu med hensyn til engelsk. Derfor skal vi styrke først og fremmest engelsksprog fra folkeskolen, hvis vi skal styrke vores turisme i fremtiden. Hvad siger du? Skal vi... Jeg synes, at vi i mange år har manglet en klar strategi for, hvad det er, vi vil med vores turisme. Nu hører jeg lige de to partier drille lidt hinanden med, at de endelig har fået øje på det. Jeg er helt enig. De har haft ansvarsområderne begge to. Men jeg tror, vi har været så alle sammen, altså hånd på hjertet, vi har været så forhippet på, at det her råstofeventyr var lige om hjørnet, at vi måske har klemt turismeområdet, som hører under erhverv og råstoffer. Det vil jeg være den første til at erkende. Altså det er et potentiale, som er nærmest større end råstofferne, vil jeg sige. Og jeg tror ikke, den sviner lige så meget som råstofferne. En hurtig kommentar. Har vi glemt det her? Fordi hvis man skal finansiere turisme og dets intentioner, så har vi en mulighed som ULT-land at hente midler derfra, fordi at ULT-ordningen har en udviklingsfond, der sigter for, at vi kan dække alle de her udgifter uden lån. Det vil så sige, at vi kan få dem på æret. Og der er 7 milliarder i kassen, som er klar til at blive udnyttet til turisme fremstød her i landet. Det er det, vi skal, men når det er så skal vi have nogle flere folk ned i selvstyret, der udelukkende fokuserer på ULT-midler. 3-4 personer, der udelukkende fokuserer på ULT-midler til gavn for turistaktørerne, hoteller og dit. Vi skal ikke laste andre turistaktører af økonomisk art. Vi har midlerne, men vi skal bare være dygtige til at finde dem. Ved du hvad, det bliver sidste ord lige her. Så har vi fået et spørgsmål på sms, og det lyder, skal jeg lige være sikker på, yes. Til alle partier, pension og førtidspension er ikke egnet til nutidens Grønland. Er det ikke på tide, at i hvert fald pensionen stiger? Det kommer fra Frederik Møller fra Asiat. IA, i disse trængte økonomiske tider er det vel ikke ligefrem at hæve pensionen, der er på dagsordenen, er det? Vi var rigtig glade for at se, at det nu afgående naalakkersuisut havde sat pensionsreform på dagsordenen til efterårssamlingen. Det er nemlig en af de områder, som vi er nødt til at gå i gang med at reformere, sådan så vi netop får sat i gang i at få kigget på de velfærdsydelser, som vi har i dag, hvor det er helt nødvendigt, at vi får omfordelt og prioriteret på en anden måde, så det er dem, der virkelig har brug for at få de her velfærdsydelser, som også får dem. Vi siger fra Inuit Ataqatigiit, at vi vil gerne snakke med om at hæve pensionsalderen, men vi ved også, at her i landet, der har vi altså en relativt lav levealder i forhold til nogle af de lande, vi sammenligner os med. Så det skal også være et fleksibelt system, hvor man sikrer sig, at dem,
der ikke kan arbejde eller er nedslidte, heller ikke er dem, der så bliver tvunget til at arbejde. Så det skal være et fleksibelt system, hvor vi tager højde for, at vi har en relativt lav levealder, men samtidig også sikre, at dem, der stadigvæk kan og vil arbejde, får mulighed for det. For vi får brug for alle hænder i fremtiden, hvor vi får mange flere ældre, og vi får færre, som er den arbejdsdygtige alder. Så det er en reform, som bliver meget nødvendig, og som jeg personligt glæder mig rigtig, rigtig meget til at tale med de andre partier om. Det er endnu et af de områder, hvor det er vigtigt med brede forlig, så vi får skabt tryghed for befolkningen i forhold til, hvad der er politikken på det område. Men når politikere snakker om en reform, så er det jo i hvert fald ikke flere penge, vel? Nej, det er jo netop en omfordeling, sådan så vi sikrer os, at de penge, vi har, bliver brugt på en mere fornuftig, solidarisk og ligeværdig måde, i den forstand, at vi sikrer os, at vi samlet set får øget ligheden i landet, uden at det går ud over dem, som har det allersværest. Altså, vi omfordeler de penge, vi har, uden at det går ud over dem, der har det allersværest, og tilgodeser dem, der har det allersværest. Det er det, vi vil have fokus på i de nødvendige reformer, vi skal igennem i de kommende år. Økonomisk Råd er også ude at sige, at en pensionsreform er nødvendigt for det her land. Hvad siger Siumut til sådan en? Ja, det er meget vigtigt. Derfor har vi også foreslået, at vi skal debattere ældreområdet ellers i den der efterårssamling. Vi har foreslået, at ældre skal have mulighed for at blive boende i eget hjem i så lang tid som muligt. Derfor skal der sikres gratis hjælp til de ældre. Men vi har også foreslået, at der skal være plads, altså der skal være pladser nok til alle, der har behov for en plads i ældreboliger. Ja, og så... Men det er jo ikke ligefrem en reform, der skaffer flere penge til det grønlandske samfund. Den koster flere penge. Hvor skal de penge så komme fra? Altså derfor har vi også sagt, at vi skal udnytte vores fiskeressourcer bedre. Jeg har allerede sagt, at vi har for eksempel over 200 fiskearter i vores land, men vi bruger kun 5 af dem. Altså, vi skal udnytte vores ressourcer, ikke bare fiskene, men de fisk betaler snart for både turisme og nu også for pensioner. Der er vel en grænse for, hvor mange penge det vil kræve. Alle Økonomisk Råd med flere er enige om, at vi bliver nødt til at sætte os ned og skaffe nogle flere penge, for vi er fattige. Det her koster flere penge. Det vi skal styrke, det er først og fremmest, som Økonomisk Råd anbefaler eller opfordrer, det er vores fiskeriområde, at vi skal styrke vores fiskeriområde, råstofområde og så turismeområde. Jeg synes, det er også det vigtigste område, vi skal styrke. Men så vil jeg gerne også sige, imens vi snakker om ældreområdet, at mange ældre bliver frataget pensionen, hvis det stadigvæk godt vil arbejde. Så mange vælger at stoppe med at arbejde på grund af det. Altså min egen holdning med hensyn til det, mener jeg, at hvis man, at det skal kunne arbejde, og så samtidig med, at de fik pension, ville det jo være en gevinst for samfundet. Jeg mener også, at de kan beholde deres... Altså, det kommer jo til at betale for skatten, når de arbejder. Derfor skal vi ikke give dem mere byrde for dem. Altså, vi har brug for en ny reform omkring ældre. Hvad siger Nalle Rak? Er der højere pensioner på vej, hvis I sætter jer på nogle... på den indflydelsesrige poster, eller er I mere over i, at vi bliver nødt til at gå ind og kigge på det her og lave en anden reform på området? Altså det er et område, som vi alle sammen har ansvar overfor. Netop også fordi vi siger gang på gang, at alt for mange ældre personer efterhånden flytter til Danmark eksempelvis. Netop fordi pensionsforholdene her i Grønland simpelthen er for ringe. Du kan ikke, som pensionist, det har meget, meget svært ved at betale den husleje, der er med bare alene pension. Du får pension udbetalt. Og det er et område, som vi simpelthen skal have kigget nærmere på. Også fordi vi mister folk. Men hvis I er klar på at gå ind og sætte jer og sige, at vi bliver nødt til at kanalisere nogle flere penge ned i det her område, hvilket sikkert er meget rimeligt, men så hvor skal de penge så komme fra? Ved du hvad?
Vi står her i det her samfund med alt for mange begrænsninger og restriktioner. Vi kan ikke engang tage ud og på Wifi-fangst eksempelvis, hvor man ellers kunne tjene rigtig mange penge ved siden af og vil være uafhængig af de offentlige hjælp, der udbetales til dagligt eller hvert år. På den måde kan man spare en hel masse offentlige udbetalinger, som man ellers kan rides, hvis folk bare kan få lov at forsøge at opretholde deres dagligdags fornødenheder. Igennem fiskeri, igennem alt muligt. Altså alt bare ikke alene fiskeri eller fangsten. Der er masser af muligheder for at tjene ekstra penge, hvis ellers man vil. Og hvis man ellers ikke er begrænset, eller Kom med et par konkrete eksempler. Altså, hvis du som en pensionist får en eller anden bibeskæftigelse, og du når en vis grænse i løbet af et år, jamen så får du en kæmpe smæk i skat. Og det er den slags ting, man blandt andet skal kigge nærmere på, simpelthen for at få gang i de forskellige aktiviteter, og for at mange af pensionister ellers godt kan klare sig selv uden... Vi skal også videre over til de andre partier. Demokraterne er I på en hævning af pensionen? Først og fremmest så synes jeg, at vi skal skabe en overblik over samfundet. Vi ved alle sammen, at der bliver flere og flere ældre. Der er ældrebyrde på vej, og vi mangler uddannede unge. Derfor synes vi, at den måde, som IA's politik føres på, de siger, at vi skal hjælpe de svageste. Men vi har simpelthen ikke råd til at hjælpe de svageste, hvis vi ikke løfter. Vi kan ikke blive ved med at give hjælp. Der er førtidspensionister. Der er faktisk på tale, at sunde, der har ondt i knæet, går på førtidspension. Det har samfundet ikke råd til. Vi bliver nødt til at være fleksible. Hvis man har ondt i benene eller er skadet, så kan man stadigvæk bruges, og vi har simpelthen ikke råd til at sige, at dem, der har ondt i knæerne, de skal på førtidspensionist. Det går ikke. Men nu gik spørgsmålet sådan mere direkte på de normale pensioner. Er I også på, at det her område skal reformeres? Du er ret i, vi bliver flere og flere ældre. Der bliver færre og færre til at betale regningen. Derfor vil at sætte pensionen jo op gøre ekstra ondt. Vi har en helt klart strategi her. Jeg ved ikke, hvor mange af fiskerne, der er her i Ilulissat, tjener 700.000 til 1 million om året. Og jeg er ikke engang sikker på, om de lægger pensionsopsparing. De tjener mere end direktør, mange af dem. Vi skal have klare retningslinjer. Det er privat. Pensionsopsparing skal klares privat, men for arbejdspladserne giver en del, og samtidig så skal de ansatte også tænke på, at det engang bliver ældre. Hvis vi ikke skal belaste vores unge, vores børn, så skal vi også tænke på, at vi engang bliver gammel. Er det slut? Vi bliver flere og flere ældre, og færre og færre til at betale regningen. Derfor vil at gå ind og sætte pensionerne op, vil jo være noget, der virkelig gjorde ondt i en forvejen meget presset økonomi. Vil det ikke? Altså, fra DASUs side mener vi også, at der skal kigges på folkepensionen. Fordi folkepensionen i dag lever ikke op til det livsvilkår, der er. Huslejen er dyr, eller varme er dyr. Når det er betalt, så har det ikke ret meget til overs. Vi mener også, at de ældre, dem der går på pension, har det en samlever, som har et arbejde, jamen så bliver det også straffet der, hvor deres pension så reduceres, sådan så de passer ind. Det er så nedværdigende. Samtidig mener vi også, at det også er forkert, at når man går hen og bliver pensioneret, er heller ikke ensbetydende med, at ens bankbevis så også skal væk. Altså på den måde så, igen,
rammer man livskvaliteten hos de ældre. Og vi mener også, at de ældre, som har mod på at arbejde lidt endnu, kan kaldes for grå guld, for eksempel. De skal også have lov til at kunne arbejde, uden at skal straffes for det. Så jo, vi godt være med til at drøfte og kigge på reformen. Jeg har lige et hurtigt spørgsmål mere fra Facebook, som går på nul-tolerancen, nemlig, som lyder: IA, der mangler arbejdspladser. Hvordan vil I skaffe arbejdspladser, hvis I vil fjerne nul-tolerancen igen? Det synes jeg, det har allerede været oppe, og er en varm kartoffel i valgkampen. Vil I fjerne eller genindføre nul-tolerancen, hedder det jo, hvis I sætter jer på magten? Vi er fra Inuit Ataqatigiit meget klare i vores politik omkring uran og andre radioaktive stoffer. Vi siger nej til uranudvinding og udvinding af andre radioaktive stoffer. Vi mener, at den beslutning, som er blevet taget i Inatsisartut sidste år, den blev taget på baggrund af manglende viden. Den blev taget hen over hovedet på befolkningen, og den blev også taget på en måde, så man ikke skaber politisk stabilitet, nemlig ved, at man tog et simpelt flertal med 1 mandats flertal i Inatsisartut. Man så, hvor mange mennesker, der var på gaden og var imod den måde, man tog den her beslutning. Og derfor så siger vi, at vi skal spørge befolkningen. Vi skal have en folkeafstemning, en landsdækkende folkeafstemning. Men både økonomisk råd, folkene bag til gavn for Grønland, alle, også Siumut, går ud og siger nu, at hvis vi genindfører nul-tolerancen, så kort tid efter vi lige har ophævet den, kunne det skabe uhyggelige konsekvenser for vores troværdighed i det internationale samfund. Vi kunne miste mange investorer på. Har I ikke bare at have respekt for, at nu blev den beslutning taget af et flertal i Inatsisartut? Lad os komme videre. Vi ved jo ikke engang, hvad det egentlig er for en beslutning, der er taget. Det siddende naalakkersuisut bliver ved med at sige, at det kun handler om uran som biprodukt. Men hvis du taler om uran som biprodukt, så skal du ikke i mindre grad følge de internationale aftaler i forhold til håndtering af uran og andre radioaktive stoffer. Men kunne man har fuldstændig indføre en øvre grænse? Altså, man har fuldstændig fjernet den øvre grænse, der var. Nul-tolerancen var en øvre grænse. Så vi mener, at der skal en grundig oplysning til befolkningen på bordet om, hvad det handler om, når man tager den her beslutning. Og hvis jeg var investor, hvis jeg var selskab, som skulle se på, at man vil investere i Grønland, så vil jeg meget gerne have vide, hvad er folkets mandat? Det ved vi ikke i dag, og hvad derfor skal vi have en folkeafstemning. Hvad tænker I, når I hører det her? Skal den kunne det være en kamel, I kunne sluge i et for eksempel samarbejde med IA, at vi genindfører nul-tolerancen? Altså, Siumut har jo været den eneste parti, der tør at ændre vores politik. For eksempel, vi har indført reality, vi har ændret nul-tolerancen, vi har ændret mange ting. Professor i geologi, Minik Russing, sagde også, at uranafstemningen kan få en negativ betydning, og det er jeg meget enig i, fordi at vi kan risikere, at flere store skalaprojekter falder, hvis man bringer spørgsmålet om nul-tolerancen igen til debat. Men IA har jo ret i, at der er blevet skabt en afgrundsdyb kløft i befolkningen med cirka 50% på hver side. Har vi ikke brug for et eller andet, der ligesom kan samle befolkningen igen, og så